Det er dumt, så bare indrøm det, når du bliver taget i det, så indrøm det og sige, ja, ved du hvad, det har jeg sgu. Ja. Så han må ikke komme i butikken mere. Det er han sikkert. Jeg kan aldrig komme i en tank. Åh, jeg må ikke komme i tanken mere, mand. Åh, nederen. Oh no, what to do? Åh, fuck, mand. Fanden spiller du i Oregon? Tager du dig, hvad hedder det, droner, Kasper? Kan jeg give Philip stress hver gang? Ja, det prøver jeg. Det er Ronny, og gør det også. Det er bare, jeg sidder bare... Altså... Protect the bomb. Der vil jeg få sådan en hel... Prøv at se, om det længste løg, man kan få. Hold nu kæft, Ronny, du venter ikke en skid på nogen. Det eneste, du nogensinde har ventet på, det er fandme dig selv. Du satte til droner, ikke Kasper? Grønne rommer du? Så sætter jeg mig nemlig attic. Keep an eye out for Op 4 attempting to defuse your bomb. Så er der nogle store vinduer over for dig, ikke, Hanna? Loading the magazine! Kan du presse ham ud over der? Nej, jeg kan ikke se ham endnu. Maverick død. Dør han ned med Maverick. Er der nogen på white? Be advised, Op 4 has located a bomb. Op 4 has located a bomb. Jeg har den. Ah, der er en inden her, ja. Operator standing. Jeg tror, den sidste må være derude også. Han var nedenunder, jeg tror, han var udenfor skud efter mig. Reloading! Okay. Jeg har bomben op hos mig, tror jeg. Han er udenfor. Lyder det til syd? Jeg burde kunne høre, hvad ja, han er syd, han er syd, han er syd. Pilby, der er lukket helt af, han kan kun komme ind af... Ja, jeg gemmer mig bare. Breach. Ja, breach. Lad være med at dø, gun til gun fighten. Gør jeg heller ikke. Jeg har døren bag dig, Philip. Godt, gun. Godt spillet, man. Hvorfor spørger du, hvad er der til mig? Yes, det er ikke mig, der sidder og griner. Nå, jeg tror, dig. Jeg tror, du så er sukket. Nej! Ambi, han får ondt i maven nu. Hvorfor? Hvorfor tror du? Åh, jeg kunne ikke lade være.
Åh, oh, ej, har du sendt den? Ja. Oh. Må jeg godt se det? Ja. Prøv, Amby, overvej det ikke lige, den har været sådan en halvanden gang så stor. Jeg sender den. Ja, det er bare et ekstremt zoomet billede. Skal jeg, jeg kan lige sende dig for ikke, for der var på skadestuen. For jeg skal lige have en lukker foran sig, så han kan brække sig. Og de har noget droner i Big Tower. Jeg løber op i Big Tower. Op 4 has located a bomb. Jammer initiated. Escape, you set up. You can stop worrying about grenades now. 5보다는 행동이지. Jeg ramte en eller anden ud foran. You have been spotted by hostiles. Fall back. I'll see you more, Impact! I ain't here over. Fuck, man. Jeg blev skudt nedefra. Ja, han er meeting. Jeg skal... Der er en herovre ved mig, Jackal. Construction er fri igen. Jackal død. Ja, de leder efter mig. One op, 4 remaining. Jeg vil også skyde en! Jeg vil også skyde en! Okay. Jeg troede, du havde ham, der fik... Jeg troede, nej. Du gik efter ham. Nej! Det gør jeg også. Stod han nede ved mig? Nå, Philip. Men jeg vil ikke løbe. Han drone her. Og det er Hibana, mand. Fuck, jeg var ved at skide bukserne der. No. Åh, oh, jeg fik et chok, mand. Du må lige være presset alle betændelsen. Jeg tog lige før. Altså, jeg hørte ingenting der, Philip. Jeg hørte bare, jeg stod bare og slog på det der. Ja, men jeg så bare et eller andet til siden, og så skød jeg random, og så var sådan... Ja! Yeah! Skal vi lige tage det rigtige side, jeg tænker? Nej, det kan jeg ikke. Jeg stod bare og så Kitchon, Philip. Frederik, hvis du så forestiller dig tågen der, ikke, Frederik? Den lige var er halvanden gang større, efter hun sprøjter sådan noget væske ind i den. Jeg havde sygt fornemmelsen af, at min tog var en ballon. Det behøver jeg ikke, Philip. Jeg har det. Jeg har det ikke, Philip. Jeg har fået betændelse i tåen, der har så givet mig blodforgiftning i foden. Han har haft nok i røven. Vi kan minde mig om, Jask. Jamen det tænker jeg, hvad hedder det, tænker de her penicillinpiller kan gøre, eller hvad hedder det, antibiotikapiller gør lidt ved. Ja, jeg tænker, det hjælper lidt på det. Conny, jeg skal bruge dig, by the way. Nå. Har du lidt tid, Conny? Skal jeg bruge dig? Hvis Kasper skal mute eller noget? 10 seconds of insertion. Nu at løbe på og så smide på begge vinduer ved der i small tower. 5 seconds. Helt perfekt. Mig? Gider du åbne hatchen og så lave et lille løb, altså et lille hul derovre så? Sætter du dig igennem, eller hvad? Ja. Begge vinduer. Så lukker jeg lige hatchen over os. Tak.
har lige tænkt på. Det er der. Hvad er Frederik? Hvad er Frederik? Ja. Var det oppe ved dig, der smadrede vinduet, Kasper? Ja. Skal du hjælpe dig op? Jeg ved det ikke. Jeg tror, jeg dør. I'm reloading! Okay. Fik en fod foran dig, Kasper? Ja, i hvert fald ikke. Hvordan kan jeg skyde mig, når jeg sidder? Jeg kommer tilbage. Han kunne se mig. Åh, han har bare siddet og ventet på mig, mand. Hvor er det fucking klamt. Nå, Ash kommer fra øst. Ja, Ash er lige ved dig, Frederik. Op for last op standing. Jeg tror stadig slet, han er herude ved mig. Udenfor. Ja, det gør han. Ja, det er, ja, ja, ja. Han står derude. Står på dronen, han er gået af nu. Kigger vindue. Lad ham hoppe ind. Er modden der stadig? Ja, nej. Tror han hopper ned? Nej, han hopper ned. Han hopper ned, tror jeg. Den pinger ham ikke mere, han er hoppet ned. Ja. Oh, jeg har diffuseren, by the way. Oh my god. Jeg har ikke set på den. Ja. Står den nede vest nu. Der var lige en bot. Det var ramt op, Kasper. Han er herude på Shower Corridor. Eller har åbnet op derude, hedder det. Herude igen, Shower Corridor, Frederik. Ja, han løber herude. Går showers. Ja, han peeker der. Ja, han ved du er der, han ved du er der. Repeeker, repeeker. Han er inde i showers, han er inde i showers. Du kan skyde gennem sofaen, husk det. Godt, Frederik. Godt spiller. Okay, det var lidt dumt af mig. Jeg havde overhovedet ikke registreret, at det kun var os to tilbage. Jeg troede næsten, vi har fuldt hold stadigvæk. Wow. Med alle de med alle de call-out, så troede du simpelthen stadigvæk, at vi alle sammen bare... Jeg overhovedet ikke hørt efter. Jeg så bare lige pludselig, at jeg pillede med en efter en igennem den smoke, de selv kastede. Hold kæft, mand. Kæmpe. Hold selv kæft. Kæmpe jegner. Ja, nu kæft, jeg kan holde den. Prøv at Kasper, han havde en plan. Det havde han. Og det var bedre end Bolds plan. Er det Egon Olsen? Det var dig. Hej, Bold. Nå, Bold, var du der? Det havde jeg slet ikke lagt mærke til. Som, som jeg lige har skrevet til Bold, så fordi Ronny han kom før ham, jamen så er pladsen jo gået til Ronny. Jo, men er der ikke også to, der går? Hold nu kæft, Philip, for helvede. Jamen, du er så god, mand. Prøv at høre, Philip, han tænker ikke, hvad er det andet, der går? Nu er det tre, der er gået. Det er dig, Mathias. Vi slår Philip ud. Ja, det er fedt, mand. Må jeg jo gå ind og spille Valhalla igen? Stærkt. Nej, du må ikke. Nej. Du må gå over i sengen, og så må du tale om følelser sammen med Frederikke. Nu er vi frygteligt for din fucking tråd. Så er vi røv på Frederikke. Jeg håber kraftedme, du hakker den tog ind i dørkarmen lige om lidt. Det håber jeg ikke. Så tror jeg ligger mig i fosterstilling et eller andet sted, tror jeg. Åh, Philip, hvis jeg ser dig, så kommer jeg til at få trampform på den. Jeg ved godt, du kommer til at se mig lige forløb. Jeg kan da kun derovre, kun for han banker på. Conny står bare imod en tidlig klokken 8. Det værste er, han kan godt finde på det, Philip. Sagtens. Ja. Ej. Står Conny har bare imod en tidlig klokken 8 og bare hej, jokker mig over tæerne, så går jeg ind. Nej, jeg går ind og fortæller mig, om det tog, mens du ligger og sover. Og bare trykker til, sådan at faktisk alt vesten, der var blevet presset. Nå, hvad gør vi, Peter? Vi har ikke noget, vi kommer ind med. Jo, jo. Snart er vi out. Åh, ja, bedroom. Der er en i bedroom. Og I åbner nok for mig. Gør det, kunne du få fint, at du sørger for, at ikke kan presse. Ej, du ej. Hvor er jeg uheldig der? Hvor er han henne?
Han er helt top, og han har 1 HP igen. Til venstre eller hvad? Ja, ja. Har på ham. Godt fuck. Top, lad dig, lad dig. Det ligner ikke, de har sat noget på. Altså, jeg forstår ikke lige helt, hvad de har gang i her, men... Der er åben nede for enden. Kan jeg sætte kamera for, ikke? Jeg har mirror nede for enden, Philip. Ja. Med et kort op, ikke? Ja, jeg kan komme ned og få en mirror på, eller en hibane på. Ja, der står en Valkyrie nede for enden. Valkyrie død. Der står en nedenunder, meeting. Du går nok op af, hvad hedder det, trappen dernede. Kommer til vej, Kasper. Friendly operator remaining. So white a bedroom. Okay. Interessant. Ja. Spillede slet ikke sammen. De skulle have haft mig. Åh, ja. Jeg var heldig, Mirror, hun ikke peakede mig, mand. Shit. Men det gjorde hun jo først. Hun skyder dig jo ikke, da hun ser dig første gang. Nej. Ah, nej. Der skyder hun ikke. Jo, hun skyder ind i den der seng. Jeg vil sige, en 8-2-1 er også en solid score, kan man sige. Jo. Hold op. Kasper. Mr. Copenhagen.